FK Distribution omdeler som udgangspunkt efter registrerede data. Du kan afmelde din adresse via vores hjemmeside fk.dk under kontakt. Kontakt os eventuelt på 70 10 400 for at tjekke, hvordan din adresse er registreret. Vil du gerne modtage reklamer fra bestemte firmaer og butikker, kan du tilmelde dig Nej Tak Plus. Ændrer du din registrering, går der ca. 14 dage, før ændringen træder i kraft. Står din adresse ikke på reklamesættet, vil vi bede dig om at sikre dig, at du har skrevet korrekt angivelse af husnummer, sag, side og lignende på din postkasse. Det er svært for en omdeler at omdele korrekt, hvis han eller hun ikke kan se, hvilken adresse postkassen hører til. Er der tvivl om, hvilken adresse din postkasse hører til, og er du korrekt registreret som nejtakker? Vil vi bede dig at oprette en reklamation på fk.dk? Så vil den ansvarlige distributionsleder kontakte omdeleren og bede om, at der ikke bliver puttet reklamer i din postkasse fremover. Tak for hjælpen.